Men der har også svært at overgå din bibbidi-bibbobbidi-bob-lyde, ikke? Ej, for helvede. Okay. De går ind. Nu når jeg tænder, når jeg sætter den ned, så kommer de bare spændende, og så skal de bare løbe på den hele tiden. Jeg har slet ikke turde tage den ind til de andre, fordi jeg har tænkt, det splitter de ad, inden der overhovedet kommer ja, på valget. Det tror jeg også. Men den ligger bare ude i bilen nu, og jeg tænker bare... Der kom regnen alligevel nu, hvad fanden? Ja, ja. Man kan ikke stole på DMI. Det, vi skruer bare fuld op for varmen, og så har de jo hinanden at varme, så vi... Og så får de noget... Nej, nej. Ui. Jeg kunne jo simpelthen ikke komme igen. Prøv ellers. Uh-huh. Ja, altså, lige her. Oh, ja. Over den der kasse. Ja,